Freunde. Nu skal vi tilbagelægge. Den her. Der. Den er endnu højere. Næse. Øjne. Mund. Ører. Tænder. Jeg er klar. Er du klar? Så åbner du bare. Nu? Ja. Det er godt nok flot. Ja? Hvem er det, der har pakket den ind? Ja, hvem er det, der har pakket med? Måske en nisse. Måske en nisse. Så har de puttet slik i min, og så har de puttet strømper i din. Vi ses